Brühl 293. Hier noch Gulje. Vi skifter farve. Lyserød, nummer 65. Lyserød, 55. Nej, 65. Undskyld. Det tager jeg lige en gang til. Lyserød, 65. Red ticket 65 red ticket Eintrittskarte Karte rot 65 rot 65 Mens den unge dame beslutter sig, så tager vi næste nummer, og vi fortsætter på en lysrød, kan jeg se. 141. 141. Old church or something like this, and because it's becoming brick, it looks like an old church, because everything is... Den kommer ned bag her, I spend my time to sort it. Come down. Yeah. Sort Lego bricks to sort your brain. And then comes ideas. I hear every minute one idea or more. And then I will build something. But it's come so, in the brain. So far, the sidste der er et sæt tilbage. Rigtig godt sæt. Lyserød 108. Jamen tillykke til alle vinderne. Yes, we have der bliver truffet igen klokken 15.30, så hvis I er, har I en chance mere i dag. Men ellers må I have god fornøjelse af det. If you think about something, you have some bricks on the table, and all clear, or the sort, right, build some, and then he looks, okay, I'm safe, so he is coming, also, and I have to learn something, I have to read, or something, right, and somebody, I do, now, Aber wir können uns da ganz lange über die Konferenz sehen. Ja, das wird ja gerne bestimmt.
Kommt hier lang. Nein, wir wollen auf den Weg mit Bessie. Bessie kam dabei. Nein, Bessie nicht dabei. Questi pure, a me devo dire, il galeone, l'anno scorso, 2 anni fa mi sono comprato un galeone, l'avevo pelato a 100 euro, costava il doppio, è stato il mio primo galeone, ma fighissimo, non l'ho ancora montato però sta là, se lo so di avere. Jeg efterlyser nogen, der mangler en lille pige, der hedder Frida. Frida, hun står heroppe ved scenen i halv to. Hun er lidt ked af det, så hun venter meget på, at mor kommer og henter hende. Vi skal nok passe op på hende. Det er Frida, og hun er, jeg ved ikke, hvor gammel hun er, men 5 måske, deromkring. Så har I lidt... Nej, hun er ikke blevet 5 endnu, hun er 4 år. Ja, og hun ser lidt betuttet ud, så Frida vil meget, meget gerne hente her inde ved scenen. Og nu kommer mor.
været hen? Hvor har du været hen? Det ved jeg ikke. Han gik med herinde, men han er svært. Nej, han gik hen til Røgrum. Nå, okay. Men så faldt jeg i snak med Ine, og så faldt jeg lige i snak med en brænde. For første gang i flere år, der har jeg været rundt og set. Ja. Jeg har set det i år nu. Det er russeband. Det fungerer ikke sådan, at russeband. Du har lavet med dig og kommet ind og russeband. Ja, det er fuldt mærke. Det er fuldt mærke. Det er fuldt mærke, der er russeband. Ja. Thank you.